Hej med jer. Så er jeg lige på igen med en livestream, og du er velkommen til at hoppe med på den her snak, som i dag kommer til at handle lidt om frygt. Fordi det egentlig er noget, jeg lige har lyst til at få lidt input på, hvis du har lyst til at hjælpe mig. Så hvis du har mod på at hoppe med og lytte med, kom glad. Jeg vil gerne, som sagt, have lidt input fra dig, fordi det er altid spændende at høre din mening. Især fordi vi er jo Facebook connected, og selvfølgelig er der mange af os, der måske i virkeligheden ikke rigtig kender hinanden, men bare sådan har fulgt med i periferien af hinandens liv. Og det her, det er i hvert fald en mulighed for, at du kan komme lidt tættere på mig og mit liv, og jeg kan komme lidt tættere på dig og dit liv. Så kom glad. Jeg kan se, at der begynder at hoppe nogle mennesker på. Hjertelig velkommen. Hej Heidi og Rikke og Trine og Lisbeth. I var skønne, fordi I gider os med. Det er så hyggeligt. Og jeg har faktisk brug for jeres mening i dag. Hej Christina. Fordi jeg vil gerne tale om frygt. Jeg vil gerne have noget input på frygt. Fordi frygt, hej Anita, det er simpelthen noget af det, jeg har arbejdet med, og jeg har arbejdet røven ud af bukserne med. Både i mit eget liv, men især også med mine klienter. Og hej Anders. Jeg har simpelthen brug for, fordi nu er jeg ved at sidde og skal lave en ny uddannelse, og jeg har bare lyst til at lave en helt ny retning i mit liv. Og det har jeg ofte. Jeg er sådan en impulsperson, som ikke gider at lave det samme igen og igen og igen og igen. Jeg keder mig, og det var grunden til, at jeg blev selvstændig. Før det har jeg flyttet mange steder, haft mange forhold, og har egentlig været lidt flyvsk måske. Og det tærer jo også på en. Så jeg havde også lyst til at finde noget, hvor jeg virkelig kunne mærke, at det her det brændte jeg for. Men frygten spændte jo tit ben for mig. Og det er det, jeg tænker, du kan hjælpe mig med i dag. Altså, fortæl mig lidt, stil mig nogle spørgsmål, spørg ind til det her med frygt, fordi det er faktisk noget af det, jeg er blevet ret god til at mestre og bare gå igennem frygt. Jeg gider fandme ikke at lade frygt styre mit liv eller mine forhold. Og frygten, den ligger lige om hjørnet i langt de fleste af vores liv, og vækker nogle ting i os, som får trigget nogle flugtmekanismer. Altså, når vi bliver pisse bange, så får vi lyst til at smutte. Vi får lyst til at give op. Vi får lyst til at kaste håndklædet i ringen. Vi får lyst til bare at droppe, hvad vi har gang i, og gemme os. Eller også så får vi lyst til at gå i krig og konflikt. Og det er jo sådan nogle drivkræfter, der ligger og ulmer under frygten. Og ja, jeg har brugt begge drivkræfter og har lavet en masse strategier i mit liv, hvor jeg både har flygtet fra tingene og gået direkte i frontalangreb. Og begge dele fungerer da sådan peu om peu, hvis man gerne vil det, men det slider også. Og ved du hvad, det slider helt vildt på hvem du er, og hvem du er beregnet til at være. Det er helt vildt ærgerligt, fordi inden i os alle sammen, der har vi bare en diamant. Jeg plejer at bruge ordet diamant. Jeg elsker bling bling og diamanter, og det er bare en lækker metafor at bruge på det materiale, du er lavet af. Du er så meget mere hård. Forstå mig ret, når jeg bruger ordet hård. Men du er meget mere hård, end du selv går og tror. Du kan mere, end du selv går og tror. Du kan overkomme mere, end du selv går og tror. Du kan overvinde. Og ikke fordi vi er i kamp. Det lyder så combat-agtigt, det jeg siger, men sådan kan det føles. Kender du det? Du må altså gerne skrive til mig. Jeg kan jo se, hvad du skriver til mig. Kender du til det her med at leve et liv ud fra frygt? Så skriv det. Ja, det gør jeg, eller nej, jeg er forbi det sted, eller jeg er helt låst fast. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor mange mennesker derude, der i virkeligheden lever et frygtdrevet liv. Et flugtdrevet liv, kunne man også kalde det. Jeg kan se, Jesper Nielsen, du er med. Du er simpelthen så awesome en person. Jeg ved i hvert fald, at du også har battlet med at komme igennem frygt. Fordi du er bare en sej person, der følger dig på tv. Og Nina, du skriver, hvorfor fryser billedet og lyden forsvinder? Det kan handle om din internetforbindelse, tror jeg. Jeg håber sgu ikke, det er min. Jeg håber da, I får noget med. Den her video kommer også til at ligge bagefter, så I måske kan se den der. Men hør, frygt, det driver bare for mange mennesker rundt i managen. Det er det, jeg har fundet ud af. Ja, det var ikke så smart. Nu faldt min telefon ned. Men det er det, jeg har fundet ud af på egen krop.
og især når jeg arbejder med klienter. Rikke skriver, at du kender frygten meget godt og har tidligere levet et flugtdrevet liv, men flytter dig meget. Fedt, mand. Og Lone, du er også ved at gå igennem frygten. Det er vildt. Ja, og det er der, jeg kommer ind med lidt input til dig i dag. Fordi når vi går igennem frygten, shit, mand, vi bliver rystet. Altså, vi bliver rystet, og vi bliver ramt, og vi bliver rørt, og vi bliver... Det er simpelthen som at gå igennem en storm. Fint, Lene, tak. Et billede, der er godt der. Flot. Vi går igennem sådan en storm af følelser. Dybest set, når vi går igennem frygten, så er det egentlig ikke, fordi vores ydre verden, den ramler særlig meget. Vi skal lave nogle justeringer i den ydre verden, ja. Ellers kommer vi ikke nogle nye steder hen. Vi kommer ikke til at gå igennem frygten, hvis ikke vi går nogle nye veje. Men ofte er det altså ikke så farligt. Ofte er det tanken om frygten, der er det, der virkelig spukker os ud, ikke? Og det var vigtigt for mig at få lov til at dele de her ord med dig, fordi jeg ved bare, der sidder så mange mennesker derude, og er pissebange for at tage nogle skridt, pissebange for at åbne munden, pissebange for at sige, hvem I er. Og det er bare helt vildt ærgerligt, fordi når vi går igennem frygten, og kommer lidt ud på den anden side, vi kommer heller ikke ud på den anden side. Frygt vil altid være en del af os. Ja, det er nemlig rigtig Heidi, ikke? Også du frygter hver dag, og vi ved fandme ikke, hvad det er, vi frygter. Men nej, vi skal ikke frygte frygten selv, for frygten er et system i os, der hjælper os til netop at mærke, hvem vi er. Mærke, hvor vi ikke skal hen, og mærke, hvem vi ikke skal være sammen med. Mærke, hvor vi i virkeligheden skal hen. Så frygten er egentlig bare et signal til dig. Og ofte, der tror vi alt for meget på det her ene signal. Og så kommer vi til at leve vores liv efter det her ene signal, der popper i vores energi. Det er pisseærgerligt. Jeg har selv skabt et drømmeliv. Det er jo mit drømmeliv. Det er ikke sikkert, det er dit drømmeliv. Men jeg har skabt økonomisk uafhængighed. Jeg har skabt et ægteskab, der er smukt og dejligt, fyldt med kærlighed og åbenhed og ærlighed. Og jeg er selvfølgelig ikke enig om det, men nu kan jeg jo kun lige tage ansvar for, hvad jeg selv har gjort ved at gå igennem frygten. Jeg har også skabt en velfungerende dyreflok med plads til hver af deres personalities. Jeg sidder ikke og brainwasher mine venner. Jeg vil ikke brainwashes af nogen. Jeg lever et frit liv. Jeg har ret til at have mine meninger. Det er det, jeg har oplevet ved, at jeg er gået igennem frygten for alle andre. Hvem er det, vi frygter? Hvad er det, I frygter derude? Prøv at skrive til mig, hvad frygter du? Fordi Heidi Hjortborg, det er faktisk rigtig fedt, det du skriver, du ved ikke, hvad du frygter. Fordi det er irrationel frygt, vi lever ud fra. Hvad er det, vi tror, at der sker, hvis vi siger vores mening, hvis vi viser, hvem vi virkelig er, hvis vi prøver nogle nye ting af. Charlotte Christiansen, frygten gør dig usikker, når du skal vise dig selv lige nøjagtigt. Det er nemlig lige nøjagtigt det, den gør. Jeg prøver lige at sætte den her telefon fast igen. Vi bliver usikre, og vi bliver usikre på os selv, og når vi er usikre på os selv, så bliver vi usikre på alle andre. Så begynder vi at pejle udefra, i stedet for at pejle indenfra. Og vores liv, det bliver noget lort. For at sige det på godt dansk, det bliver et forurenet liv. Du kan have et meget mere rent og ukompliceret liv, hvis ikke du lader frygten drive dig. Det er min main mission i dag med den her snak. Frygt avler frygt. Og ja, Heidi, du frygter for ikke at være god nok. Uha, den er vi jo også opflasket med i modersmælken næsten, ikke? Og det er ikke min mor. Jeg elsker min mor. Jeg elsker dig, nissemor. Men vi er bare blevet pæset ind i et samfund, hvor at du bliver bedømt på præstationer. Og bedømt på det ydre, på materielle ting, på hvor meget du kan. Og ved du hvad? Det er i orden at kunne noget. Det er fedt at kunne købe de ting, man har brug for. Men det er fandme ikke det, der afgør, hvem du er. Det er igen frygtstyret liv. Det er jo der, når vi overkompenserer på. Jeg føler ikke, jeg er god nok. Se, hvad jeg kan. Se alt det her, jeg kan gøre godt. Se alt det, jeg kan købe. Se alt det, jeg har skabt og gjort. Vi skal også kunne sidde i os selv i hvile og ro, og måske i ikke-aktion, i ikke-præstation, og have et værd. Et værd. Og ja, Tanja, det æder en op indenfra, korrekt, ikke også? Og det er det,
Jeg har selv været helt forkrøblet af frygt i mit liv. Jeg har nok været det mest bange menneske, jeg kender. Jeg har også stadigvæk bange, især for andre mennesker. Det lyder måske mærkeligt, fordi I kender det. Hvis vi er blevet svigtet nogle gange i vores liv, så lærer det sig som sådan en barriere i os, en frygtmekanisme. Nej, altså det går ikke godt med den her telefon. Der lærer sig op. Og det kommer til at drive os, og det vil være noget tis. Altså, så jeg kan kun opfordre jer til at komme forbi det her sted i jer selv, hvor I er så bange for at blive svigtet, eller I er så bange for, at I ikke er gode nok. Altså, helt ærligt, hvad så? Så gør det bedre. Så vær dig selv, og gør det bedre. Det er ikke med, at du skal præstere mere. Det er at forstå dig selv i dybden. Lær dig selv at kende. Hvem er du? Hvad kan du lide? Hvad giver livet mening? Og nogle gange giver livet så ikke stor mening. Nogle gange mister vi nogen. Nogle gange bliver vi overrumplet. Vi bliver væltet. Og det er jo lige præcis der, at frygten den kan få overtaget i os. Nina, du skriver også, at du har gennemlevet frygt, og at du faktisk er kommet igennem det, og er kommet ud i noget frihed. Og frihed, det er mit livsmotto. Frihed. Og Heidi, du frygter for at stå alene. Kender det godt. Og ja, det gør Bettina også. Forladthed, ensomhed. Netop, fordi vi er flokdyr. En af mine pointer i dag, det er netop, ja, vi er flokdyr. Det kan vi ikke komme udenom. Vi elsker samhørighed. Vi elsker at føle en del af noget og nogen. Men ved du hvad? Du kan godt skabe et liv indefra, hvor du bliver din vigtigste del. Og helt ærligt, du er den eneste, du har i den sidste ende. Og det er ikke sagt sådan bittert. Det er faktisk sagt i stor selvkærlighed. Når vi ved, at vi er vores største ressource i vores liv, så kan vi faktisk også bruge os selv til at føle, at vi er noget værd. Vi kan føle, at vi kan gå igennem frygten, fordi frygten, som sagt, er en del af os. Det er en del af vores indbygget system. Den skal være der. Vi kan ikke komme udenom den. Den er jo også god nok. Du skal jo ikke hoppe ud over klipper og tro, du får vinger og sådan noget. Altså, det er også en rationel og god drivkraft i os, hvis vi forstår, at den ikke skal dominere, hvem vi er. Og det er jo det, jeg har lært mig selv igennem mit liv, at lade være med at lade frygten dominere. Gå efter de ting, jeg kunne lide. Gå efter det, jeg elskede. Sige, det vil jeg. Jeg vil have en soulmate. Jeg vil have et ægteskab, der er smukt. Og Bettina, du skriver, at du håber, at der er noget godt lige om hjørnet. Så tabet bliver til noget stort og godt. Ja, og tab og sorg, og det at miste, og det at vakle og blive kastet ud af kurs, det skræmmer os. Men ved I hvad? Vi kommer sgu igennem det. Vi kommer igennem det, hvis vi tror nok på os selv, og hvis vi tror på, at vi også inde i os selv er andet end frygt. Der er noget mere. Der er noget, der er større end frygten. Og Rikke, det kan være svært at slippe den sidste smule frygt. Ja, og du også skal passe på dig selv, uden at frygten dominerer. Selvfølgelig skal vi passe på os selv, og frygten, I må aldrig sige, frygt, gå væk. Din frygt er et vigtigt signal. Det er et vigtigt signal til, hvad vej du skal i, og hvor du gerne vil hen. Og i Heidi, hvordan kommer man til at elske sig selv? Ja, det er en lang rejse for nogen, for andre. Sådan der. Jeg er kommet til det sted, hvor jeg kan elske mig selv, og det provokerer andre af helvede til. At man kan sidde stærk i sig selv, og så kan frygten igen komme, ikke? Fordi, er det nu mig? Er jeg nu arrogant? Er jeg nu dit og dat? Igen, Heidi, jeg kan bare sige, kend dig selv i dybden, så kan du ikke lade være at elske dig selv. Der er ingen af os, der sidder og er serial killers, eller har lyst til at gøre andre ondt. Når du ved det om dig selv, når du kender dig selv i den værdi, at du er et godt menneske, du prøver det bedste, du kan hver dag, så kommer du til at elske dig selv, hvis du investerer tid i det. Og her skriver Tanja, det er vildt frustrerende, at man kun kan føle, at man bliver bekræftet af andre og fungerer ved det. Det giver god mening, det du siger, men det kan være svært at finde dybt ind i sig selv. Lige nøjagtigt, jeg skal lige se, hvad du mere skriver. Ja, selvfølgelig er det der. I har alle sammen den her diamant inde i jer selv, som jeg taler om. I er et kompliceret væsen, der bliver fragmenteret ud i tusindvis af dele af lys og mørke. Og det er okay. Det er sådan, det skal være. Det er tit, når vi flygter fra vores såkaldte mørke, flygter fra frygten selv, at vi egentlig begynder at leve et spaltet liv. Og jeg magter ikke at leve et spaltet liv, fordi det er der, når vi fragmenterer os ud,
Vi skal stå og skinne stærkt i vores samlede diamant. Det er der, jeg vil hen. Det er der, friheden ligger. Det er der, selvkærligheden ligger. Når vi kan stå og skinne med alle vores mærkelige nuancer, komplekse systemer, jamen, så er det, vi begynder at kunne mærke en frihed. Og Heidi, du spørger, hvordan går man i dybden i sig selv? Jamen, det gør du for eksempel ved at spørge dig selv lige nu. Du er bange for at være alene. Det var det, du skrev til mig, ikke også? Bange for at stå alene. Hvad vil der ske ved det? Hvad er det, der gør dig bange ved at stå alene, Heidi? Prøv at tænke over det lige nu. Hvorfor er det skræmmende at stå alene? Det er fordi, du har en anden dybere værdi, der hedder samhørighed. For eksempel, altså find kontrasten i det at være alene. Gå over og find kontrasten. Tak, Henrietta, du er sgu dejlig. Hej, Liane. Ja, du er nemlig også kommet lidt ud i dag. Jeg har ikke lige nået at kommentere en hel masse på alle jeres skønne Facebook-venner. Men ja, det er sådan noget med at gå i dybden, gå ind i din frygt, i stedet for at løbe fra den. Vi løber, vi flygter. Og ved at vi flygter, vi kan ikke flygte fra os selv. Vi kan ikke flygte fra frygten. Den bliver ved med at være der, den bliver ved med at rende efter dig. Så face den, konfronter den, sig, goddag frygt, hvad vil du mig i dag? Det gør jeg tit. Jeg sidder, altså det er jo ikke fordi jeg sidder og snakker med mig selv lige nu, sidder jeg forhåbentlig og snakker med alle jer, men jeg sidder faktisk også og tager en indre dialog, Heidi, du spørger mig ikke også med at gå i dybden. Jeg går meget i dybden med mig selv, jeg tager mig selv alvorligt. Jeg siger ikke bare til mig selv, når jeg frygter noget, hold nu op, tag dig sammen, du er en idiot, Britta, gå i gang. Jeg pusher ikke mig selv. Jeg er min egen bedste ven. Jeg er nænsom mod mig selv, jeg er blid mod mig selv. Jeg elsker at passe på mig selv, altså, og jeg ved også, at det her væsen, jeg er, lige så vel som du ved, Heidi, du er en god person. Du er ikke et menneske, der er ude på at gøre andre ondt. Du er ikke en løgner, du er ikke en bedrager. Og ja, den der modsætning til det negative, du skal lede efter, jamen det er for eksempel, hvis du frygter at være alene, Heidi. Hvad er modsætningen til at være alene? Det er at være sammen med en anden. Være sammen, være en del af noget. Kan du følge den? Prøv lige at skrive til mig, om du kan følge, hvad jeg siger. Som modsætningen til din frygt, det er jo det, du egentlig søger i dit liv. Men oftest ender vi jo med at sidde og dyrke frygten derovre. Fordi vi tør ikke at gå ud af frygten. Vi tør ikke at gå over og finde modsætningen. Og det er det, det hele handler om. Nu skal jeg så give dig pointen. Modsætningen, den finder du inde i dig selv. Så det er også faktisk først, når du kan skabe fred i at være alene med dig selv. Og du kan nyde det, og du kan embrace det, og du kan være i dig selv, når du også er alene, uden du sidder og tror, du er forkert, fordi du kan savne andre. Det er lidt komplekst, ikke også? Nej, jeg kan også godt, jeg ved ikke lige, hvordan jeg ellers skal give et eksempel på det. Men det jeg egentlig kan sige, det, du kan prøve at gense videoen, det kan være, det giver lidt mere mening, når du ikke lige er på. Men find modsætning til det, du frygter. Så for eksempel, jeg frygter, at jeg ikke er god nok. Hvad vil modsætningen være? Det er, at du er god nok. Så dyrk det. Dyrk det i dig selv. Dyrk tanken, følelsen af, hvad er det, du kan, der egentlig er godt nok. Selvfølgelig har du noget, hvor du er god nok. Du har et eller andet, du er god til i dit liv. Om det er at se fjernsyn, om det er at slappe af, eller om det er at sidde og tænke dybe tanker, så er det det, du er god til, for fanden. Så dyrk det, men så lad være skam dig over det. Lad være gem dig i skyggerne med det. Bare gør det. Dyrk det, du er god til, i stedet for at dyrke det, du ikke er god til. Og Rosa Marie, du spørger, jeg spørger, hvad jeg er bange for, hvad i mit liv kan have skabt det, jeg er bange for, og hvordan vil min verden se ud, uden det, jeg er bange for. Ja, men igen, det er lidt en flugtvej, det der, nej, men jeg skal væk fra det. Nej, men du behøver ikke skal væk fra det. Det er okay, det eksisterer, det er bare et signal til dig. Når frygten kommer, er det bare et signal til dig om, du er nu lige nu her, hvor du ikke kan lide at være. Det er sgu okay lige at få det signal. Ofte er vi sådan helt lost. Hvad fanden har jeg gang i? Hvor er jeg på vej hen? Hvad skal jeg? Så er frygten jo et fantastisk signal, for den siger, du skal i hvert fald ikke den vej. Du skal i hvert fald ikke være sammen med det her menneske mere. Du skal i hvert fald ikke tænke de her tanker om dig selv, fordi du bliver ked af det, du bliver tung i energi, du bliver trist, du standser dig selv, din handlingskraft dør, din kreativitet dør. Det er jo sådan nogle gode signaler til, når du er på en vej i dit liv, der er frygtstyret. Og man kan sagtens leve et helt liv deroverfra. Det tror jeg mange mennesker gør. Men er de lykkelige? Er de frie? Føler de, at de er
Ja, fuck, hvor er det fedt, jeg er i live. Altså, er det, der driver, eller er det bare frygten, der sidder og holder os fast i et jerngreb? Ind og kig på hvorfor, eller hvad er det, du frygter? Og så acceptere. Acceptere, okay, jeg er bange for at være alene. Okay, fint. Hvad skal jeg så? Så skal jeg finde en, jeg kan være sammen med. Okay, hvordan finder jeg en, jeg kan være sammen med? Det gør jeg ved selv at være det menneske, jeg gerne vil være sammen med. Ergo, jeg ville finde min soulmate på et tidspunkt, ikke? Og jeg vidste, min soulmate, han skulle være blid, kærlig, forstående, empatisk, smuk og vidunderlig og romantisk. Og ved du hvad? Så måtte jeg jo selv være de ting. Så måtte jeg jo være ærlig og blid og nænsom og forstående. Og ligesom inkarnere det i mig nu. I stedet for at sidde og ønske, at jeg fik det udefra, så tog jeg bare de her kvaliteter ind, dyrkede dem i mig selv. Og puff, så kom han jo og var alle de ting. Det er måske lidt nemt at sige for mig, ikke? Men jeg ved, det er nemt. Det er fandme ikke særlig svært. Det er ikke særlig kompliceret. Det er fordi, vi sidder og dyrker frygten, så eskalerer den. Den avler mere. Og her siger Bettina Healer siger ofte, at hvis du vil helbredes, gør det modsatte af alt det, som føles forkert, og tag små skridt. Smil, når der er tilbageskridt. Jeg vil ikke smile over mine tilbageskridt, fordi så har jeg jo ikke lært af dem. Jeg vil kigge på dem nøgternt og sige, hov, det her det virker sgu ikke for mig. Jeg vil altid gå nøgternt ind, når vi bare leger til, vi er glade, og vi kan smile os ud af det hele. Det kan vi ikke, jeg kan ikke. Måske kan du. Nu taler jeg selvfølgelig kun på egen erfaring. I må ikke tro, det jeg siger er lov. Det her det er bare input. Jeg er super glad for jeres input. Og jeg vil bare sige, at lad være flygt. Det er det bedste. Det er det bedste bud, jeg kan give i dag. Og nu har jeg også snakket pisse lang tid. Så jeg vil også til at snart slutte af. Det var egentlig bare, jeg vil godt debattere det her emne. Jeg vil godt sætte fokus på det, fordi jeg ser så mange mennesker, der lever i frygt. Der tager beslutninger ud fra frygt, der faktisk skader andre ved at tage deres beslutninger ud fra frygt og mindre værd, og ikke tro på sig selv, og ikke turde at stå frem. Det er lidt trættende, og det er så uinspirerende. Så jeg laver en ny uddannelse, og den henvender sig sikkert kun til 1% af verdens befolkning, og der har det okay med. Fordi det er de folk, der er færdig, done deal, punktum med at leve fra frygt. Det dur ikke. Vi ødelægger verden med det, vi ødelægger os selv, vi ødelægger hinanden. Og derfor kommer jeg til at høre mere om min uddannelse. Og i det hele taget har jeg tænkt mig, og Lisbeth, det er helt okay, vi ses bare senere. Det er vigtigt det her. Og jeg er også blevet spooket i mit selvstændige virke. Jeg er blevet pisse bange for mennesker. De har skræmt mig fra videre sans, fordi når du er synlig, så bliver der sat med delt lussinger ud, mand. Fordi så kan du noget, andre ikke kan. Det tror de. Det er ikke rigtigt. Vi kan alle sammen noget. Og det er det, jeg kommer til at komme ud og braller løs om det her. Jeg er færdig med janteloven. Jeg er færdig med at dyrke frygten. Kom. Nu skal vi noget andet, venner. Nu skal vi altså lade være. At vi forkrøbler fandme også alle børn og unge. De er så ofte mere awesome, fordi vi har haft sådan en pædagogisk generation til at opdrage dem. Det har været fint nok. men også her 40, jeg er fandme snart 40 år gammel, ikke? Nu må vi holde op med det pjat. Ikke også? Nu skal vi lige komme ind i kampen, og der er ingen kamp. Vi skal komme ind i friheden. Ind i friheden, ind i diamanten i os selv. Vi skal stråle indfra, og vi skal tro på os selv. Tro på hinanden. Tro på dig selv, min lille søde ven. Store, mægtige væsen. Jeg ved, du kan så meget, og jeg har bare lyst til at se det. Jeg har lyst til at blive inspireret, hver gang jeg åbner min Facebook. Jeg har lyst til at mærke, wow, man, jeg er omgivet af massive giants, man. Jeg er omgivet af vilde mennesker, der stråler, der hjælper hinanden, der bygger noget, der skaber noget ud fra lykke, frihed, kærlighed. Kæft, det kunne være fedt at lave sådan en verden, og det er min mission. Og ved du hvad, jeg lever heldigvis i den, og jeg kommer til at blande mig i den her debat fremadrettet. Jeg kommer til at skabe en ny uddannelse, der bliver banebrydende, groundbreaking i Danmark, fordi jeg er træt nu. Jeg er træt, og det gider jeg ikke at være. Så se, der var frygten for, skal jeg leve et uinspirerende liv? Skal jeg ikke omgive mig med fede mennesker?
Gør noget ved det. Konfronter det. Meld dig ind, når du mærker signalet. Så er du kaldet. Du er fucking kaldet til at lave en forskel på lige nøjagtigt det plan. Hvad skriver du lige? Jeg kan lige nå at svare dig, tror jeg. Kan jeg ikke scrolle op? Ja, det er der ikke. Jeg kigger på det bagefter. Jeg svarer på alle jeres spørgsmål bagefter. Og jeg glæder mig over, at I har fulgt med. I er mega awesome. Og lad os nu få noget mere awesomeness ind i den her verden. Lad os nu komme frem fra de her skygger og bare stille os op, sige hvad vi kan. Vi skal jo ikke overkompensere, hvis ikke vi kan en skid, men det kan vi jo. Vi kan et eller andet. Ofte prøver vi at lege til noget, vi ikke kan så godt, fordi andre bedre kan håndtere os der. Det er slut. Det er slut for mit vedkommende. Jeg kan noget helt andet. Jeg kan noget helt andet. Og det kan du også. Og jeg skal glæde mig til at se dig igen og lytte til dig og tage din input. Jeg vil glæde mig til at blive så inspireret af dit liv, af hvad du går og laver. Og det behøver ikke at være et eller andet massivt, det gængse, som samfundet har dikteret. Det kan være noget helt andet. Det kan være, at du er så mega god til at fløjte som en svale. Altså, who cares, hvad det er, du kan. Kom nu bare frem. Vi skal bare se verden stå frem med lysende mennesker, der tør at være sig selv. Det er det, vi kan give videre. Det er den legacy, vi skal give videre i verden. Ikke alt det kryben rundt og undskyld, jeg eksisterer, og nej, må man sige det, må jeg være sådan her, ej, nu er jeg jo i den her titel, så skal jeg tage den kappe på. Jeg håber, du forstår, hvad jeg mener. Folk gemmer sig. Jeg har også gemt mig. Derfor ved jeg, hvad jeg taler om. Fedt, Henrietta. Du er ikke den mærkelige. Se, lad være at kalde dig det. Du er den awesome. Kald dig det. Det er også okay at være mærkeligt. Det kommer jo an på, hvordan vi definerer ting. Men ofte de her betegnelser og titler, vi bruger, forkrøbler os. Det er noget, jeg øver mig i selv at lade være med at gå ind i alle mulige titler. Fordi så låser vi vores eksistens. Vi låser faktisk meget, hvem vi er, når vi siger, jeg er en spirituel mentor. Jeg gider det ikke mere. Jeg er Britta nu. Jeg var Britta. Og det har det super fedt med, mand. Jeg er ligeglad. Det er gammel doktrin, at vi skal sidde og vise alle mulige beviser for, hvem vi er. Selvfølgelig, hvis vi er hjertekirurger, så er det nok meget godt. Men det er jo ikke de her mennesker, jeg taler til nu. Det er jo mere de kreative ildsjæle. Det er jo jer, jeg taler til. Dem, der går ud og skaber et liv på egne betingelser. Dem, der skaber et liv i frihed, der selv laver deres regler. Eller smadrer alle regler. Det er jo det menneske, jeg er, og det er jo det, jeg kan forholde mig til. Jeg skal ikke sidde til en eller anden hjertekirurgiske ting. Men altså, det duer jeg jo ikke til. Det kan jeg jo ikke finde ud af. Og det har det okay med det. Jeg ved jo godt, der er mange ting, jeg ikke kan, men jeg ved også, der er ting, jeg kan. Og det er bare det, jeg har valgt at dyrke i mit liv. Og det er det, jeg kan opfordre dig til, fordi så skifter du fra frygt til at leve fra et frit sted i dig selv. Og det er federe. Det er meget, meget federe. Ja, nemlig Lone. Glæder dig til at omsætte den usikkerhed, du mærker. Netop, og du kan omsætte den bare, det er smukt, hvor du går. Du er mega awesome. Se, du forstår det fuldstændig, Lone, fordi du kan bare omsætte det til noget andet. Aldrig blive bange for frygten. Aldrig blive bange for frygten. Frygten er et godt signal, men den skal ikke styre dig. Den er bare et signal om, du skal noget andet her. Så okay, jeg håber, I fik noget ud af det. Altså, jeg rambler jo derudad, når jeg ikke... Jeg er jo sådan en ustruktureret person, men det kan jeg lide. Jeg er kreativ. Jeg føler som væsen. Og jeg er meget autentisk og i nuet. Og det er det, jeg kan. Og det vil jeg gerne opfordre til. Det er ikke så farligt. Ha' noget på hjertet. Kom med det. Bring det frem i lyset. Lad os tage nogle gode debatter. Og Gitte, du er en dejlig en. Sådan er det. Stå ved det. Lad være at blive bange for de folk, der ikke kan rumme jer, fordi I tør at være dem, I er. Det er jo ikke jeres problem. Det er jo ikke jeres problem. Det er ikke dit problem, hvis en synes, du er mærkelig. Skidt da. Altså, det handler jo om deres perspektiv og deres perceptionssystem. Så, I love you. You are fucking awesome. Og vi kommer til at ses igen. Og det glæder jeg mig til. Fordi, let's make a revolution. Jeg kommer med noget frihed til dig, hvis du vil have det. Jeg vil super gerne inspireres. Jeg keder mig lidt, må jeg indrømme. Nu har jeg også holdt totalt lang pause fra mit virke. Fordi jeg lige skulle tænke, hvad er det, jeg vil. Og jeg vil have noget mere frihed. Så lad os lave det sammen, og lad os følges lidt af. Og ja tak, Nina, det er nemlig dejligt at være levende, dejligt at mærke, at vi lever. Det er ikke så farligt at være levende. Det er først, når vi ikke tør at handle, tør at tænke, tør at føle, tør at reagere, så har vi fanget os selv i frygtens spind. Der skal vi væk fra. Eller, det må I jo selv om. Jeg skal væk, jeg er væk. Så vi ses. Jeg elsker jer. Måske. Og ellers så elsker jeg selv lidt mere, og så er det nemt at elske andre. Hej med jer.